Hej skat. Hej skat. Jeg står hernede i gården og venter på dig. Jeg kommer ned om 2 minutter. Hej. Wow. Det har aldrig set så godt ud at komme for sent. Du skinner jo forsinkelsen. Stop. Det må jeg sgu da nok sige. Du ser selv godt ud. Sorry. Du kommer altid for sent. Det ved du godt, ikke? Jo. Hold da. Undskyld. Ja, skal jeg ikke tage over? Jeg skal nok gøre for det, så kan det være det. Det ser lækkert ud. Vil du smage? Tak. Hvordan var det med Katrine? Du havde en søster, ikke? Nej, jeg er enebarn. Nå, ja, det er rigtigt. Det var bare dig og din mor, ikke? Jo, men vi er ikke så tætte. Hey! Hold da op! Sikke et køkkenhold. Halla, halla. Og ser det godt ud. Hej, hey, Katrine. Mama. Ja, habibi. Hvad så? Hvad så, mand? Oh, hold da op, hold da op. Var det godt? Ser godt ud. Ja. Jo. Hvornår ser vi din nye kæreste? Gemmer du? Bare roligt, du slipper ikke for at møde hende. Hun er lige ved at hjælpe med grillen. Okay. Så det er sådan en spejderdame, du har fået fat i. Godt nok sexet, hva'? Det er det, jeg siger. Det tror jeg, du kan. Jeg har ikke kun først. Nej, fint. Det har du fået. Hvad med at sige, som er det her? Er du allerede ved at stikke af, eller hvad? Nej, der skal være til, at jeg leder mig efter toilettet. Ja, det er lige herinde til venstre. Tak. Hej, Laura. Hey. Ej, jeg synes nok, det var dig. Hej. Var det skørt, det her? Ja. Jeg kunne næsten ikke kende dig for alle make-up. Jeg tror ligesom ikke, det var din ting. Nej, jeg trængte til at prøve noget nyt. Hvordan har du det? Fint. Og dig og er I? Ja, I er kærester. Jeg tror ligesom aldrig, jeg skulle blive glad igen, men så stod jeg ind i Sammy, og det virker bare så rigtigt. Jeg har prøvet at få fat på dig. Ja. Din mor har arrangeret en lille ceremoni for ham. Nede på øen. Jeg synes, du skal tage med. Det er trods alt, din bror, ikke? Nå, det her ikke gemmer jeg. Vil I ikke hjælpe med at bage ud? Nej, jeg henter lige min trøje. Du kan da bare lukke min. Det er okay, jeg finder den lige. Okay. Samuel siger, du er fra Lysøen? Ja. Born and raised, ja. Ja, fedt. Mm-hmm. Det er også der, jeg kender Laura fra. Laura? Hvad sker der?
Hey, er du allerede hjemme? Jeg vil bare lige høre, du hjemme. Nå, er du hjemme? Nå, fedt. Jeg er vildt. Nej, jeg er ikke derhenne. Nej, det er lige meget. God koncert, ikke? Vi ses bare på... Ja. Jeg vil bare lige høre, om jeg måske kunne crash for start i dag. Ja, alt er fint. Vi er okay. Jeg trænger bare til lidt frisk luft, og så tænkte jeg... Jeg er måske på. Hey. Det er mig. Jeg vil bare lige høre, hvad du lavede, om vi måske skulle drikke os ned sammen eller noget. Ja, men så er det okay. Nå, alt er fint. Jeg trænger bare til at drikke en hjernesønder. Ja, helt sikkert, mand. Du kommer bare over. Ja, vi ses. Fedt. Godt, du kan. Ja, hej. Han er din kæreste. Jeg tænkte, at det var fint nok. Nej, så bliver det ikke fint. Hvorfor reagerer du sådan her? Hvad er det galt? Hey, rolig. Katrine, åbne nu døren. Jeg ved jo godt, du er derinde. Hey. Hey. Jeg er på vej. Jeg er der lige med. Altså, hvad fuck sker der, mand? Er du okay? Ja. Hvorfor skulle det ikke være det? Elias, han har lige ringet til mig. Han er helt oppe at køre, men han siger alt
Åh, oh, hvad?